Så er foldedørene tegnet færdig. Hvis man lige vil se, hvordan sådan nogle foldedøre kan se ud, så er her et eksempel på nogle aluminiumsfoldedøre. Her er de åbne, og sådan cirka på den nu ser de ud, når de er lukket. Man kan se den ramme, der holder selve døren og dørene med dørramme. Så det er dem, jeg har forsøgt at tegne i SketchUp her. Når man afsætter de her hjælpe, punkter, så kan der komme sådan nogle små mærker. Og hvis man er træt af at se de der mærker, så kan man under Edit, Delete Guides og fjerne dem. Nu har den her sådan nogle punkter i hjørnet. Det er den stil, jeg kører her. Hvis jeg slår over i den her stil, så slipper man for de linjer der også. Jeg mangler lige en enkelt, kan jeg se, linje herinde. Og den kan jeg lige tegne på. Sådan der. Det er jo fundamentet. Jeg går lige tilbage i planlægningen og ser, hvad mangler jeg på den her side. Der er ikke flere vinduer, der er faktisk kun de her døre. Så nu går jeg om til højre side her. Og til højre siden, den ser sådan her ud. Der er igen sådan en dobbeltdør, og der er valgt, at dørene er 100, og de er lidt tyndere, 175 mm, og de starter 400 mm fra. Så jeg gør lidt det samme i min SketchUp med at bruge hjælpestreger. Jeg kører ned her og tager og sætter lidt af stylesvinduet igen. Den her 400 mm inde. Og så zoomer jeg ind, og så kom som den ramme på døren. Selve dørrammen. Sjælske ramme. Og så er der 775. Og igen. Og den her dør tegnes på fuldstændig samme måde som folddøren, så tror jeg bare, jeg pauser videoen. Så man, indtil jeg har tegnet døren færdig. Jeg kan lige vise, hvordan jeg vil lave den første streg. Den her gang, hvis man gør det ved at køre op, så kører den skal være så højt der, så er jeg fri for. Og nu har jeg jo faktisk, nu skal jeg lige se, om jeg kan gå over i min tegning. 1850, så kan jeg faktisk lave hele rammen nu. Prøv lige igen. Det kan vist ikke passe med de 1850. Så prøv lige at se igen. 1850, 75, 75. Den er også skæv, kan jeg se. Så den burde jo egentlig skulle dernede til, og nu kan jeg så lave resten af stregerne. Så den dør tegnet færdig ind til det lille soveværelse, der er i huset, og jeg er nu klar til bagsiden. I bagsiden der starter jeg med at vælge højden, og det er den måler jeg op, det er de sider også 2100 mm op. Og det er det toppen af vinduer og døre. Og jeg skal ind og se, hvad afstanden. Den er 50, 60, 2900. Og se om jeg kan huske det med hovedet. mm. 600 mm, 2000 mm,
500, 600, 2.000, 900 og 24.50. Halvtreds, og så skulle der gerne være 50 til sidste stykke. Og så kan vi bare lige måle og se, om det er rigtigt. Og det er rigtigt. Jeg starter med det samme med at lave lodrette streger op. Og så tager jeg lige det her vindue, det er kun en meter i højt i alt. Så jeg tager lige og sørger for, at jeg har målet, altså dobbelt tjekker jeg lige, om det nu var rigtigt, at det var en meter i det hele. Det var en meter i det hele, ja. Og så på samme måde som før, så laver jeg rammer til vinduer. Til det her vindue, det kan ikke åbnes, det er badeværelse, så der er kun nogle rammer rundt. Og så er der døren, der kan åbnes, den har en dobbelt ramme, og vinduet har en dobbelt ramme. Og jeg har alle målene her i tegningen, så jeg går i gang og vender tilbage, når jeg det tegner. Så er alle vinduer og døre tegnet på bagsiden, og alle hjælpelinjer er slettet igen. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan kopiere det her vindue. Det er nemlig main til det vindue, der er herom. Så det vil jeg lige prøve på, om jeg kan udvælge. Ulempen er lidt, hvis man vælger sådan her ud, så kan man godt risikere at have valgt noget på den anden side. Men lad os nu prøve lige at se, om det ikke lykkes sådan her. Jeg prøver lige at copy og paste. Og så kan vi se, nu klikker jeg den lige ind her. Kan vi så se, at jeg fik en masse ekstra for bagsiden med her. Men jeg tager lige og sletter dem. Så har jeg stadig mit vinduer. Jeg tager lige og markerer, så roterer jeg det 90 grader. Og der skal jeg lige bruge mit roterværktøj her. Ja, det er fint omkring den her akse, og så kan jeg lige skrive, ja, den skal starte i her, og så skal den egentlig over på den røde. Nu skal jeg placere det her vindue. Ja, og for at gøre det, så laver jeg lige to hjælpestreger. Og det gør jeg simpelthen bare ved at forlænge den streg her. Sådan der. Og så skal jeg lige have 50 cm eller 500 mm inden. Så jeg lige laver en hjælpestreg med her. Sådan. Den skal placeres her oppe i det hjørne. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan. Jeg tager mit flytteværktøj. Det end på en der, skal ramme det end på en der. Og væk med linjerne. Og så er det kopieret om på den side, og man kan faktisk sige, at huset er færdigskitseret. Jeg vil lige give det nogle materialer, så jeg lige kan se bedre, hvad det er, der er vinduer. Og jeg tager simpelthen bare det der transparente materiale til mine vinduer. Nu forsvandt det. Så vi tager lige... Ja, sådan der. Sådan. Nu er det jo sådan, at murene på huset havde jo en tykkelse. Men det skal der så laves inden vindueskarmene. Så nu er jeg nødt til lige at kunne komme ind i huset. Og der skal jeg simpelthen have lavet hul ind til mine vinduer. Og jeg tror, det nemmeste, der stod en mand, det nemmeste
Skal vi lige, ja, vi beholder. Det er lige at tegne det forfra. Og snart jeg lukker her, så lukker den her jo, hvad hedder det, mit vindue. Jeg kan også prøve at skære et hul i. Så skal jeg lige, se, hvor langt jeg skal ned. Jeg skal 600 mm ned. Og så skulle jeg, det kan vi godt køre med en streg, så skulle jeg 20-50 plus 50 ind, det er så 25-50, og en meter ned, og der er et eller andet lavet. Den fløj ud i luften. Så prøv lige igen at køre ned af. Prøv lige se, om det ikke er den akse. Det ser mere rigtigt ud. Vi prøver at se, om vi kan slette den. Det kunne vi godt, og det er godt ramt, fordi den skulle kun være 10 cm fra. Og ikke. Så vi prøver lige at se, om vi kan flytte vinduet. Jeg holder Ctrl-tasten inden for at vælge alle punkter og flytter på det punkt der, og ja, nu har jeg så glemt, hvor meget det var, men hvad ser det ud til der? Det ser ud som, det er 300. Det ser rigtigt ud. Jeg skal lige se, hvorfor det har forskellige farver. Det finder jeg lige ud af, hvad. Ja, det ser ud som om huset havde forskellige farver, så jeg simpelthen markerede hele huset og gjorde det hele hvidt. Og så tog jeg den her transparent og satte på vinduerne igen. Jeg mangler stadigvæk at få lavet vindueskarm til de andre. Den her gang må jeg vel ikke hellere være lidt præcis. Og der kan jeg så gå ind og jeg tror, jeg vil prøve den her gang at slette endevæggen her. Og prøve at se, om jeg eventuelt kan tegne rammen op, der skal holde vinduet, simpelthen ved at køre stregerne på den her måde. Og så, når jeg har gjort det, så skulle jeg kunne vende tilbage til den næste tutorial, hvor jeg går videre med det næste vindue. Ja. Yeah.